Hej, jeg hedder Helena Højser, og jeg er Miss Danmark 2016-finalist. I min sportsvideo har jeg valgt at fokusere på styrketræning og fitness. Jeg startede med at dyrke fitness for omkring 3 år siden, og jeg fandt hurtigt ud af, at hvis man gerne vil se resultater, så skal der være en god balance imellem ens kost og træning. Jeg har altid synes, at løb har været en hård aktivitet, men at det er hårdt også med til at gøre det fantastisk. Fitness fangede hurtigt min interesse. Det giver mig et overskud i hverdagen, og jeg elsker at give resultater og udvikle min fysiske form og mentale udholdenhed. Jeg bruger fitness som terapi, et sted, hvor jeg kan være fokuseret, slippe af med mine frustrationer, og et sted, hvor jeg altid går fra med en ny positiv energi. Styrketræning, det booster min motivation og mit selvværd, og der er selvfølgelig altid plads til sjov og lege.